have, der var mærke. Kom ind på med til. Det kan være, vi andre også. Stafet for livet. Hvad er det for et arrangement? Stafet for livet, det er jo et arrangement, der faktisk er startet i USA for mange år siden. Og i dag der er det faktisk over hele verden. Jeg kan ikke huske, hvor mange byer der er, men det er rigtig, rigtig mange byer, der afvikler stafet for livet. Og det er jo noget, man gør til fordel for kræftramte, for kræftforskning. Og i Danmark er det jo Kræftens Bekæmpelse, der får alle de midler, vi kan samle ind ved det her event. Nu er det jo første gang, vi arrangerer det i Aabenraa, og det er faktisk næsten for os alle sammen, at det er første gang, at vi overhovedet gør det. Så vi er fuldstændig grønne. Så vi har famlet os frem i mørket for at finde ud af, hvordan det her det skulle gøres. Så vores første succeskriterie, det er, at alle, der kommer her, de skal have en god oplevelse. Dernæst så har vi sat et mål op, ca. 50.000 kroner ind, og ca. 500 deltagere. Og man må sige, at allerede nu så er begge mål rigeligt opfyldt, så vi er super glade. Teltet det er fyldt med gule t-shirts. Hvad symboliserer det? Det vil symbolisere, at alle de her dejlige mennesker, har været ramt af kræft på et eller andet tidspunkt og har overlevet kræften eller er i gang med en kræftbehandling. På en eller anden måde har overlevet kræft. Hvordan ser din situation ud? Er du igennem det, eller ulmer det stadigvæk i krop? Altså, jeg er blevet erklæret kræftfri, men regner jo så til kontroller flere gange om året de forskellige steder, så, men ellers så er jeg raskmeldt, kan man sige. Ja. Er det så jeres hensigt at deltage i samtlige 24 timer på skift? Altså, jeg har tænkt mig at være her så meget som overhovedet muligt, hvad jeg synes, jeg kan holde til. Altså, vi har også et lille telt, vi kan tage en lille lur ind imellem, men vi er rigtig mange af vores hold. Jeg har et hold, der hedder Venner mod Kræft, og der er vi 42 eller 44, så vi er rigtig mange. Vi har jo en familietradition, hvor vi mødes den første lørdag i september hvert år. Og der kommer mine søskende og deres børn, og mine børn og deres børn. Så vi plejer at være en 20-30 stykker, og det er vi også nu. Vi er 33. Så vi vil så lave det som stafet for livet hold, for at få det i gang i Aabenraa, og vi håber, at det bliver en succes. Vi er allerede godt i gang. Jeg er benene med dig. Sådan skal sådan et løb her føre. Stille og roligt. Løb. Hvad med Bamse, du tager med? Det er min søster, hun kan ikke løbe mere. Nå. Hun har kræft.
Jamen, jeg har brug for at restituere lidt. Jeg har brug for at få noget mere varmt tøj på, fordi nu har jeg løbet siden klokken den var 12, og klokken er nu 21.30, så jeg har været i gang i 9,5 time med at løbe uafbrudt, og ja, nu trænger jeg til at få lidt varmere, blive lidt varmere om kroppen, ikke? Den her restituere. Men hvor længe regner du med at kunne klare at løbe nu? Jeg regner med at kunne klare 2, 3, 4 timer nu. Så jeg kunne rundt, jeg kunne. Ring dem til Karsten. Så jeg kunne cirka 2 Der var 2 sekunder efter, jeg havde sat mig på cyklen dagen efter. Vi var cyklet derhen og skulle cykle tilbage. Jeg var helt sikker. Jeg er helt sikker på, at det bliver gentaget næste år. Jeg synes, det er en fantastisk oplevelse at være med til. Og jeg vil rigtig gerne deltage som frivillig igen. Og jeg vil rigtig gerne have, at det bliver på Høje-Golstrup. Vi har det perfekte sted til den her event. Så det vil jeg arbejde hårdt på at få heroppe igen. Okay.